Altså, jeg har ikke betalt mere i skat. Man kunne omlægge, og jeg har ikke betalt mindre i skat. Jeg synes, vi er jo et af verdens højst beskattede lande. Og så kunne regeringen jo i stedet for prioritere anderledes. Det kan du tro, jeg gerne vil. Det vil jeg rigtig gerne. Eller Jeg synes, det er nødvendigt. Ja. Det er nødvendigt at bruge penge over børn og ældre. Og jeg synes, vi er så rige i samfundet, så det er vi simpelthen forpligtet til. Ja. Hvad synes du? Jamen, jeg har det på samme måde som Lis. Ja. Og netop også vigtigheden i, at vores børn de får et ordentligt fundament. Ja. Og at I som unge mennesker får et ordentligt fundament, fordi det er jo det, der skal bygges videre på. Altså, jeg vil godt være villig til at betale mere i skat, sådan så der kunne blive mere personale i børnehaverne. Og også at tandpleje, altså tandlægeregninger og sådan noget, det ville være noget, folk ikke behøvede, men havde det på samme måde som læge. Nej, jeg vil godt betale lidt mere for at få de ting. Jeg synes, det er meget relevant for samfundet, at man kommer ind og så støtter de ældre og dem, der har lidt dårlige tænder også, ikke? Altså, hvorfor skal det koste penge at gå til en tandlæge? Det koster ikke penge til at gå til ørelæge eller andre speciallæger. Så jeg synes, det vil være rimelig fornuftigt, og at man på den måde øget skatbetaling på det. Jeg tror, jeg er tilfreds med, som vi har det nu. Hvorfor er det det? Fordi jeg har mig selv... Jamen, fordi jeg synes, at jeg betaler en masse i skat. Men jeg arbejder også i ældreplejen, hvor jeg jo kan se, at vi mangler flere hænder. Men jeg synes, at betale endnu mere i skat, så kan det næsten ikke betale sig at gå og arbejde. Altså umiddelbart så tænker jeg, at hvis man brugte nogle af de ressourcer, man havde nu måske mere hensigtsmæssigt, så kunne man måske få nogle af de ting, som i mulighed nummer 2, det der med at få mere af alle ting, så vil man måske kunne opnå nogle af de ting. Så et eller andet sted, så tænker jeg at betale meget mere i skat, end vi gør nu, det vil nok være svært. Men at bruge de penge, der kommer ind på skat, eller ind fra skatten, på en måske mere hensigtsmæssigt, mere struktureret, så flere pengene måske bliver brugt bedre. Det ville være smart. Ja. Hvis man nu kunne gøre det lidt mere effektivt med de penge, der allerede er, så ville det være smart. For jeg mener, det ville være svært at betale ret meget mere i skat, end man allerede gør. Så det vil nok være hensigtsmæssigt at styre det på en lidt anden måde, man gør, og prioritere på en lidt anden måde, man gør nu.